Das ist eine weinliche Frau. Freuden. Freuden. Andersen. Jeg skal også bede om 10 petit, tror jeg. 10? Jasmin! Giv fruen 10 petit og avis. Og bærlingeren, hvis de har den. Jeg kan ikke rigtig se den. Doktoren holder op nu. Ja, til den første. Det er en skam for kvarteret. Han er en fin mand. Kan de så blive boende derovre? Nej, jeg flytter. Forandring fryder, som man siger. Så skulle de prøve at flakke fra land til land. På flugt fra krigen, prøven. Goddag, Maria. Det er ikke så tit, man ser deres datter. Hun passer sin violin. Og jeg passer på hende. Kom så. Koncentrer dig nu. Flot. Nej, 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 nej. Ikke slippe ned igen. Kom så. Det kan jeg da ikke. Selvfølgelig kan du det. Man kan, hvad man vil. Ellers så skal jeg lære resten af dagen. Så dig.